Det blev en meget våd aften for Mads Mikkelsen i Cannes, og efter en glamourøs fest på Nordisk Film tog han helt alene i byen. Hurtigt gik det dog op for ham, at han havde fået for meget at drikke, og her på restauranten i festivalen måtte han simpelthen tage sig en lur. Kort efter kom der dog atter liv i den danske superstjerne, og han måtte lige kort orientere sig om, hvor han i virkeligheden var. Og efter han fik tændt sig en cigaret, gik det op for ham, at der var kommet adskillige sms'er ind på hans mobiltelefon. Mads Mikkelsen sms'ede livligt frem og tilbage, og efter dette klip er optaget, kom der en ung skønhed og hentede den danske stjerneskuespiller. Sammen, næsten arm i arm, forsvandt de ud i den franske forårsnat og satte sig ind i en sort bil. Du kan se billeder og læse alt om dramaet i denne uges Se og Hør.